Men det var ikke det, der var meningen. Det var ikke snart, hvor du var derude. Nej, det kan jeg godt. Det er ikke løgne for det. Det er brug, der er. Nu er det en kvinde, Rune. Ja, det er han godt nok. Hvordan låser man den her? Rolig. Hvordan låser man den? Nej, du skal ikke låse. Nej, det har jeg ikke. Det er fint nok, det her.